er så meget at sige. Vi kører med egen hjælp på 55. Og det er så sådan, at jorden ser ud her i Malaysia. Thank you.
Jesper, vi ser jo dig i mange af vores videoer, hvor vi kan se, at du hopper rundt bag ved blæsemaskinen, og du har også solgt den slags grej før. Hvad erfaringer og tanker har du egentlig gjort dig? Jeg har gjort mig en masse erfaringer og fået opbygget, synes jeg selv, en stor know-how omkring arbejdet med rør og fiberkabel og blæseudstyr. Og for at få sådan en erfaring, så er man nødt til at kigge lidt menneskeligt på de her problematikker, der er omkring fiberindblæsning. Og en af de væsentlige ting, det er nedlægningen af vores fiberbeskyttelsesrør. Og der er jo forskellige modeller, og det ender med, og gerne skulle resultere i, er, at vi kan blæse et fiberkabel så langt som muligt, og også gerne så hurtigt som muligt. Men for at det kan lade sig gøre, så er vi simpelthen nødt til at have nogle mennesker, nogle arbejdere, nogen der vil arbejde med fiber rørt og nedlægge det meget omhyggeligt, så vi ikke opstår alle de følgeproblematikker, som vi ser mange steder worldwide. Hører jeg dig sige, at maskiner og teknik er vigtige, men mennesker er mindst lige så vigtige? Er det ligesom det? Vi skal lægge mere vægt på det menneskelige end på maskinerne. Uanset hvad maskine man anvender, skal vi nok komme frem, hvis røret og kablet er i orden. Okay, jeg siger tak. Vi vender tilbage med mere senere.